inspiration til Vi er også uenige. Vi leger, og vi accepterer lejen. Det er fint nok, men vi har bare udelukket nogen fra lejen, der er i Afrika og i den tredje verden. Vi har 30% af verden, som vi har lukket ud af lejen, som vi ikke giver nogen penge. Og det er jo ikke kun i... Og hvis vi nu... Det er jo også herhjemme, den. Ja, det er jo også hjemme på gaden. Altså, jeg har jo også været her på gaden, og ikke har nogen penge. Når du skal gå ned... Kan du gå ned på fruekirker ned, så kan du få nogle billetter, så kan du få mad, i sort brød. Det er meget for måltid. Altså, der skal sådan ting findes. Så længe det nu bare inden af hele økonomien presser sammen. Ja, men så er det, vi skaber det. Men så er det nemlig, at vi skaber det nye, fordi så tænker jeg lidt, at så har vi fandme mulighed for at starte forfra. Så vi er unge, og så starter vi fandme noget forfra. Vi er mega meget teenager stadigvæk. Nå, ja, det er jo for helvede os, der skal ind. Det er så sejt. Det er da os, der skal være. Det er også derfor, jeg står her, fordi jeg synes fandme, fordi der er så mange, der siger, at vi kan alligevel ikke gøre noget. Vi kan da netop gøre noget, fordi, altså, hallo? Vi kan da gøre noget revolution. Vi kan da gøre noget. Jeg har tænkt mig, at når vi kan alligevel ikke gøre noget, så det nytter ikke noget. Vi har 3 millioner medlemmer i Amnesty. Vi har fandme en stor stemme, vi har taleret i FN, vi har taleret i Europarådet. Vi kan sige noget. Vi kan sige, at vi synes, der er noget galt. Prøv at tænke, og de kører på os. Har du hørt, at danske stat er blevet anmeldt for suverænitetsafgivelse? Altså grundlovs... nej, Kender du altså EU med hvad hedder det? EU-pakken. Ja, jamen først ikke EU-pakken, men den gamle. Den, der kom lige før EU-pakken her. Den, der faldt. Ikke Maastricht, men den anden. Lissabon? Hvad? Det er ikke Lissabon. Nej, Lissabon. Jo, lige præcis. Lissabon-traktat. Der blev de anmeldt først Fogh og Stig Vistesen. Nu er det så nyt navn på. Den kører stadig retssag. Men nu har vi Europakken, som er blevet vedtaget hen over hovederne på os, men det er suverænitetsafgivelse. Det vil sige, det er grundlovsstridigt. Så faktisk, hvis vi kan motivere folk nok på lørdag, så kan vi sige, at vi går ned på Folketinget nu, og så ser vi 500 mennesker i Folketinget og siger, vi sover her, og så kan vi invitere DR og TV2 og sige, de her 81 mennesker, dem anser vi for at være korrupte. Det er godt, at de ikke bevidst ved det, men de er købt ind af systemet. Nu har vi valgt at overtage det her. I kan komme, og så kan I join os. Så holder vi folkemøde, og så skaber vi en ny grundlov. Og vi kan være det første land i Europa, der gør det, og vi kan sprede sig som step i. For de var 300.000 på gaden i London i går. De har smidt premierministeren af i Portugal. Grækenland kollapser. USA, Wisconsin. Nej, det er frygt. Det er mennesker. Ja, mennesker frygter. Der samler sig og siger, at de synes fandme ikke, det er i orden. Det er skabertræk. Og så kan det godt være, at ja, de er under det. Det er også noget, der skræmmer nogen. Okay, de er under et eller andet, der hedder en organisation. Nej, det har et navn. Det har et logo. Det har ikke noget logo. Det har noget, vi skaber, mand. Det er noget, vi skaber, og det er jo derfor, vi står herude og gerne vil have folk, blandt andet også som jer, til at sige, at vi er fandme enige, og I gør godt stykke arbejde. Det bliver vi sgu nødt til, og det gør I også. Jeg stod og hyldede Kære, og alle de andre stod nede på Torvsvandet. Ja. De gør en kamp. Ja. Vi gør altså noget for at hæve vores bevidsthed omkring, at der er et problem. Nå, ja, der er et problem. Okay, vi ved altså, der er et problem. Hvad kan vi gøre? Jo, vi kan ikke gøre noget selv, men hvis vi, som vi gjorde i morges, vi skrev, jeg handlede på en anonymous besked fra nettet, hvor der stod, hvor de demonstrationer for en banker i USA, federal bank. Der. Det er sådan lidt, okay, vi laver civil ulighed foran Banker Danmark. Danske Bank Kongens Nytår. Så mødes 4 personer, der har brugt 3 timer på at snakke, og så siger vi ned og køber en megafon. Så er det så resten lidt, ikke? Okay, idéerne har blomstret længe. Jeg ved jo også godt, at det man skal skrive til os, det er jo 60 kroner. Ja, det er det. Men det er også bare lidt sådan, ting fungerer, fordi der var også en, der spurgte mig en dag, hvad bruger I pengene til? Jeg administrationer og løn og og vi har researchet i hele verden, fordi vi også, det vi gør er jo... Det koster penge at lave noget. Det gør det. Det er fair nok. Vi er nødt til at dokumentere, at der rent faktisk sker noget. Det er jo ikke bare, fordi vi har opfundet det. Der er et andet problem. Det er ikke for ikke at være velvillig over for jer, men jeg har det sådan, og det er personligt oversat. Hvis jeg skal skrive mig op til det, så er jeg tvunget til at bruge mit personlige idé. Det er som min tilgang til ting. Person, du har hørt den tidligere. Person, det betyder fra latin, det betyder personer. Personer, det er blot en masse. Og jeg er ikke en masse, jeg er et menneske. I Danmark har du fået et nummer. Præcis, det er personnummer. Vi gemmer så under et nummer, ikke? Det er fandme heller ikke særligt. Matrix. Altså, vi får bare sådan lige for at clarify, at det sikkerhedsmæssigt i det er der ikke noget i det. Nej. Det snakker jeg med min mand i dag, der sagde, det står jeg ikke på, det kan jo ikke tage. Hvis vi gjorde det, så skulle vi hurtigt få det lukket. Ja, det er ikke så meget det, men jeg har det sådan, jeg vil ikke anerkende, at jeg er den fiktive person. Jeg er ikke den fiktive person. Det er noget, systemet har fundet på og sagt til mig. Jeg er den person.
hvis alle går op i, nå jamen, jeg er det accepterer vi sådan her ting. Det vil jeg ikke mere. Det vil jeg ikke være Jamen, med det til. synes jeg sgu også er helt fair. Nu står du med dit eget ansigt og med dig, eller sådan, og gør noget. Ja, hvis vi skulle nødt til at sådan noget, skal sige, så siger vi det. Så går vi ned og snakker. Ja, præcis. Men jeg kan høre, at du er meget. Ja, jeg er meget i. Kasper. Nana? Hej, Nana. Hej. Jeg tror, vi ses på lørdag. Hvad siger du? Spiegel. Spiegel? Ja, jeg bruger ikke mit borgerlige navn. Nej, okay. Slavenavn bruger jeg ikke. Hvor har du taget det fra? Hvad er det? Det er taget ud af mit officielle efternavn, som jeg spiller over.